De nye vadehavscenter havde sin officielle åbning torsdag, hvor blandt andet prins Joachim lagde vejen forbi. Vel, sammen med den enestående udstilling, som den rummer, være et markant eksempel på, hvad fælles kræfter kan præstere, og i hvert fald en værdig repræsentant for vadehavsområdet. Der var flere forskellige gæstetaler til åbningen, og en af dem var arkitekten bag projektet. Ja, det synes jeg også alle. Ingen kan fortælle om alle eller sandormen. Vi har alle mulighederne for at vise, at yderområderne i Danmark kan noget, som er rigtig vigtigt. I bor i et, de er der bor her, bor i et yderområde med et kæmpe potentiale. Et område, hvor I der bor og lever og arbejder her, har været rigtig, rigtig dygtige til at identificere vadehavet og fuglelivet som den helt unikke gave, det er noget. Som en verdensarv under UNESCO. Stævns Klint i Lulisands Isfjord i Grønland og Vadehavet er Danmarks bidrag til UNESCO's verdens naturarv, faktisk ret imponerende. Efter talerne blev det tid til at vise prinsen rundt i det nye vadehavscenter. Ja, det er mærkeligt, der er faktisk fisk i akvariet her. Men der kommer flere i. Nu får vi lige smøret lige af. Det er svært. Det er kun, at vi skal smøret langt op. Det er relativt fedt. Det er den her installation, hvor vi gerne vil flyve afsted sammen i Sverige. Hvis du også kunne tænke dig at komme ud og besøge det nye vadehavscenter, så er det åbent for offentligheden fra fredag kl. 10.